Velkommen indenfor på Horsens Nye Teater, hvor vi står lige ved startskuddet til en ny sæson. En sæson, som byder både på musik, teater, på komik og på satire. Et sandt overflødighedshorn af oplevelser for horsensianere og andre, der må have lyst til at komme herind. Og jeg vil traditionen tro fremhæve et par stykker af de her arrangementer. Og jeg vil starte med Sanne Salomonsen, som vi får besøg af her i starten af februar. Sanne Salomonsen er jo Danmarks rockmamma, og der er tradition for, at når hun besøger Horsens Nye Teater, så bliver der fuld hus. Så jeg håber, I kan nå at få en billet. Det bliver en sand folkefest med god dansk 90'er rock. En anden ting, jeg vil fremhæve, når vi er inde på musikkens område, det er, at vi får besøg af et band, der hedder Santa Cruz. Og selvom Santa Cruz navnet ikke umiddelbart vækker genkendelighed, så kan jeg fortælle, at bag ved det navn, der gemmer der sig Poul Halberg på guitar, Alex Riel på trommer og tre andre af musikkens store gulddrenge fra Danmark. Så det bliver et sandt orgie af rock blandet med funk og jazz, og virkelig en dag for musikkendere. Udover musikken, så får vi selvfølgelig også besøg af teater. Vi skal blandt andet have besøg af det stykke, der hedder Om Bagnessen, som er et stykke om Karen Blixen og hendes ven. Det er Pilot Asbæk og Karen Lise Mønster, der er i hovedrollerne der, og det har fået glimrende anmeldelser. For andre, der er til god rock, så vil jeg fremhæve, at vi får besøg af bandet Queen Machine. Og som navnet det afslører, så har det jo at gøre med musik af bandet Queen. Og mere end det er et Queen-show, så er det altså en Queen-kopi-koncert. Et orkester, som ligner Queen, de lyder som Queen, og de laver en fest, som Queen ville have gjort det. Så jeg vil råde alle med hang til Queen til at komme ind og være konger og dronninger på denne dag på Horsens Nye Teater. Vi får selvfølgelig også besøg af noget, som er for hele familien. Vi skal have en børnefamilieforestilling, der hedder Fakiren fra Bilbao. Og det er baseret på en roman af Bjarne Reuter, børnebogsforfatteren. Og det er blandt andet med Ole Testrup på scenen, så det skulle blive ganske fornøjeligt. Og mens vi er ved det fornøjelige, så vil jeg fremhæve, at Ditte Gråbøl og Søren Østergaard lægger vejen forbi med en forestilling, der hedder Det Glade Vanvid. Det er jo ikke længe siden, der har været Melodi Grand Prix i Danmark. Og det er ikke fordi, vi skal holde Melodi Grand Prix hernede, men vi kan præsentere i foråret også det, vi kalder Grand Prix Hits. En sand kavalkade af tidens bedste Grand Prix Hits, spillet af blandt andet Søren Poppel og Kirsten og Søren og et par andre af de helt store Grand Prix-sangere. En sidste ting, jeg vil fremhæve, det bliver Monrad og Rislund, som kommer på besøg. Det er ved at være nogle år siden, de har været her med deres plader, ballader og andre selvopfundne ord og titler. De plejer at være garanter for en ganske fornøjelig aften på Horsens Nye Teater. Som rosinen i pølseenden på denne sæson, der har vi besøg af Jan Gintberg. Han kommer hele to gange på Horsens Nye Teater, og den sidste af gangene, han kommer, hvor der stadigvæk er billetter, det er den 31. maj. Jan Gintberg har netop afsluttet en række tv-programmer om udkants Danmark, men det er nu ikke udkants Danmark, han skal tale om eller besøge. Han kommer jo som sagt til Horsens Nye Teater, og det er som stand-up-komiker, hvor han skal underholde fulde huse hernede på Horsens Nye Teater. Vi håber, at der er noget i denne sæson, I kan bruge, så på gensyn i Horsens Nye Teater.